Hej alle sammen. Nu vil jeg prøve at vise jer en lille guitar-rytme her. Så jeg synes, I kunne lære at spille derhjemme, hvis I gerne vil lære det. Okay, sæt mig lige herhen. Okay. Så I tager den øverste strenge herovre, og så tager I med den anden finger, tager på den anden streng, og hvis I gerne vil lære det, så starter I bare sådan her. 7 7 10 7 10 7 2 7 7 10 7 10 7 2 7 7 10 7 10 7 2. Så kan I godt se, det er ikke særlig svært, og den har jeg også prøvet, og jeg synes, I skal gå hjem og øve den med det samme, og så til sidst, så kan I et eller andet sang, som I gerne vil øve jer på.